Velkommen alle sammen til det her arrangement imellem arrangeret af Alumne og DTU Space. Mit navn er Niels Andersen, og jeg er vicedirektør på DTU Space. Og rummet har jo en særlig fascination for mange af os, og sikkert også alle jer, der er her. Vi arbejder med dybe spørgsmål, livets opståen, og hvor kommer vi fra, og hvor skal vi hen, og den slags. Og rummet har en særlig fascination, når man får lov til at arbejde med det i hverdagen, hvilket vi gør på DTU Space. Og det er både fordi vi arbejder med meget spændende teknologier, hvem er ikke fascineret, synes jeg i hvert fald, af både space og rummet og vægtløshed og opsendelser og så videre, men også science-delen, altså de spændende ting, som man kan opnå ved at studere videnskab, naturvidenskab via rummet eller i rummet og om rummet. Som måske flere af jer har lagt mærke til eller hørt på det seneste, har DTU Space været med og, hvad skal vi sige, hovedaktør i en meget stor mission her, som blev sendt op i fredags, tror jeg det var, ja, nemlig Swarm. Tre satellitter, som er kommet op i orbit, skal flyve i en bestemt konstellation, hvilket i sig selv er teknologisk utroligt spændende, men også science-delen er meget spændende. Og det er absolut en meget stor milepæl for Danmark, specielt også for DTU Space og øer, der har været med i den opgave. Og det er et rigtig godt eksempel på en fascination i en virkelig en infrastruktur, som der bliver skabt, som vi skal arbejde på i de kommende år. Det er specielt spændende, synes vi, fordi det er en fin balance mellem science og technology. Og vi værdsætter meget, hvor man faktisk går fra at have hele fødekæden, hvor man går fra idé til opsendelse, data og konklusioner og modelleringer. Nu vil jeg ikke holde foredrag om det. Det er nogle andre fascinationer, som vi skal i gang med her omkring universet. Og to af de fremmeste formidlere, vi har i Danmark omkring rummet og space, som vi også kalder det, er jo Anja Andersen, som jeg tror, I fleste af jer kender fra Københavns Universitet, og Michael Linden Wørnle, som vi er så heldige i dag at have i DTU Space. Michael er ved andre steder hen, men er nu en væsentlig forsker og medarbejder i DTU Space. Både Anja og Michael har rødder, dybe rødder i forskningen, astrofysikken, det dybe univers, og er derfor også meget, meget vidne om det her område på den science-siden og technology-siden. Men en ting er at have en stor viden om tingene. En anden ting er at kunne formidle det, så de andre får glæde af det. Ikke blot for science-delen, men for mere almindelige mennesker. Herunder hører jeg også. Og bringe den fascination og glæde og energi videre, er Anja jo... Du har endda fået priser for det, Anja, ved jeg. Har Michael også det? Jamen, altså, det så det er prismodtager vi. Det må I selv berette om. Så det er en stor fornøjelse at kunne præsentere både Anja og Michael i dag som gode formidlere, måske et par enkelte små gode historier, løgnhistorier, omkring space. Men det allervigtigste er, at det er baseret på en meget stor viden om området, hvilket giver den fascination af de her store historier virkelig tyngde. Det bliver spændende at høre, hvad I har at formidle, og om det rager os, det er jeg ret sikker på, at det gør, specielt efter I har været på. Så vi ser frem til jeres præsentation lige inden da. Bente, så tror jeg lige, du vil give et par praktiske informationer også. Ja, ja. Det var cirka... Jeg kan godt bruge... Jeg er gammel skolelærer. Du er gammel skolelærer, okay. Det er Anja og Michaels performance, tror jeg godt, det må passe. Var cirka en time, og derefter så kan I selvfølgelig stille spørgsmål. Og der bliver serveret en sandwich og lidt mere at drikke efter arrangementet.
Og jeg tror, at både Michael og Anja bliver her, så I også kan tale med dem over en vand eller en sandwich. Velkommen til, og jeg håber, I får en rigtig god oplevelse. Så vil jeg, må jeg ikke sige noget først? Jo, det må du gerne. Jeg vil simpelthen gerne takke for at få lov til at være her, fordi jeg kan jo se, at der er i hvert fald nogen af jer, der på min alder. Og så må jeg jo sige, at I er så klogere, end jeg er. Fordi dengang jeg skulle lave et studievalg, der var jeg meget i tvivl om, hvad jeg gerne ville læse. Fordi på en måde havde jeg enormt meget lyst til at være astronom. Men jeg skulle læse det i midt 80'erne, og der fik man jo at vide, ligesom man får nu, fordi der er ungdomsarbejdsløshed, man skal læse noget med fremtid i, noget man kan bruge til noget, noget hvor man kan få et rigtigt arbejde, og ikke sådan noget astronomi. Så derfor så tænker jeg, at jeg må hellere læse til ingeniør, fordi at det der er i hvert fald fremtid i, og det der er mulighed for at få et arbejde i. Og så da jeg ville søge ind, så måtte jeg så konstatere, at mit studentereksamensgennemsnit rakte altså ikke til at komme ud og læse på DTU. Så derfor måtte jeg nøjes med at læse ind på Niels Bohr Instituttet. Og derfor så synes jeg nærmest, det er sådan en skæbnens ironi, at jeg nu skal kunne stå herude og fortælle jer noget som helst om noget som helst. Så det vil jeg gerne takke for. Jeg håber ikke, at jeg skuffer i alt for høj grad. Men måske blev det meget godt, det ved jeg ikke. Jeg ville godt have haft noget mere loddekolbe i mit teoretiske studie, skulle jeg hilse at sige. Må jeg godt sige noget nu? Du må godt sige noget nu. Tak. Jeg har måske tænkt lidt over den her, og jeg ved ikke, I er måske ikke lige det helt rigtige forum til lige præcis den her, fordi vi har jo en eller anden anelse om, at I jo grundlæggende set synes, at teknologi og naturvidenskab, det er interessant og spændende, altså har I jo nok ikke valgt den vej, som I har. Det kan man jo gøre på mange forskellige måder. Men det er jo sådan, at universet for de fleste mennesker, det bliver opfattet som noget, der er fjernt og uvirkeligt, og netop varager det mig, for det er ikke noget, jeg mærker i min hverdag. Et problem, man tit støder på, det er jo, at den her manglende indsigt i, hvor vigtigt det egentlig er at bruge hele universet til at blive klogere, at det er det. Så man sige, når vi nu skal i gang her lige om et øjeblik, jamen, så vil vi gøre det, at vi vil tage på tur ud og diskutere nogle af de helt store spørgsmål. Fordi det er jo det, som naturvidenskaben kan, det er at prøve at tage fat på de helt store spørgsmål. Spørgsmål, som måske egentlig oprindeligt har hørt hjemme i filosofien, nemlig hvor kommer hele verden fra, hvor kommer vi selv fra, og hvordan skal det hele måske ende. Så på den måde, så vil vi i virkeligheden tage fat på de her store emner, og det at gøre det på en time, det er selvfølgelig en udfordring, og vi bliver nødt til at skære nogle hjørner og nogle kanter, men så kan vi forhåbentlig få det glattet lidt ud med nogle spørgsmål på bagefter. Men vi kan godt garantere, at der ikke er nogen løgnhistorier. Vi lyver ikke, af princip. Må jeg ikke pille lidt ved dig, for du er lidt svær at høre? Jo, det må du gerne. Du er bare lys. Så jeg sætter dig lige lidt tættere på. Okay. Hvis man kan. Der kan ikke dreje den, kan man jo. Det kan man godt. Jo, det kan man godt. Det er bare sådan. Brute force. Så, det var det, du fik af dagens loddekolbe, ikke? Det var jo. Det praktiske. Det var bare kvindegiv. Ja, du må gerne sætte dig ned. Okay. Tak. Se, det vi skal starte med, det er hele universet. Hvor kommer det fra? Og måske også lidt om, hvor det er på vej hen. Og nu kan jeg se, det er lidt grynet det her billede, men det er jo ellers et af de mest imponerende billeder, vi har, og vi kan vise frem inden for astrofysikken, fordi det er jo sådan, at når astronomer går ud og studerer verden, så vil vi gerne lave dybe billeder. Og med dybe, der mener vi jo ikke sådan eftertænkformer, men vi mener kigge langt ud i universet. Og det gør vi jo ved, at vi laver nogle optagelser med en meget lang eksponeringstid. Og så kan vi jo se lyssvage og dermed meget fjerne objekter. Og som vi jo givetvis ved, så er det jo sådan, at når vi kigger ud i universet, så kigger vi jo tilbage i tiden, fordi lyset har en endelig udbredelseshastighed af de der knap 300.000 km per sekund i det tomme rum. Så derfor så er det i virkeligheden ikke bare en rejse i rum, men også i tid, når vi laver billeder som det her. Det giver os enestående muligheder for at studere universets historie, fordi det er et kig ud i rummet, men også ned gennem universets historie og dets udvikling. Billedet her det er taget af rumteleskopet Hubble, som jo ikke er et af vores største teleskoper, men nok i virkeligheden et af vores bedste teleskoper, fordi man har været så smart at sætte det op over jordens atmosfære, så vi undgår atmosfærens forstyrrende virkning. Det er jo sådan, at tindrende stjerner, det er utroligt smukt og utroligt romantisk, men det er møghamrende irriterende, når man gerne vil studere universet, fordi stjernernes lys, som har rejst til os i tusinder af år, sidste brøkdel af et sekund, inden de kommer ned til vores teleskop, så siger det, og så bliver det hele ødelagt. Det problem løser man ved at sende teleskopet op over atmosfæren. Så når vi kigger på billedet her, som er et lille bitte udsnit af himlen, hvor man med det almindelige øje eller en almindelig kikkert intet kan se, der ser vi en masse lysprikker. Og bortset fra den der
og den der, så er lysprikkerne ikke stjerner, men galakser. Altså store samlinger af stjerner, som måske hver især indeholder flere milliarder stjerner. Vores egen galakse Mælkevejen, den kunne måske se sådan her ud, hvis vi var i stand til at flyve ud af den og kigge tilbage. Og det, der i virkeligheden er rigtig spændende, når vi kigger på sådan et billede som det her, det er jo, udover at kunne studere galaksernes udvikling, det er også det faktum, at der vitterligt faktisk er mørkt indimellem her. Det er jo sådan, at helt tilbage til Tycho Brahes tid, Tycho Brahes assistent Johannes Kepler stillede spørgsmålet, hvorfor er det mørkt om natten? Og så vil man sige, at det er fordi solen er gået ned, men det er kun en nødvendig og ikke en tilstrækkelig betingelse, fordi hvis vi vitterligt bor i et uendeligt stort univers, så vil der i alle retninger være en stjerne. De fleste ligger selvfølgelig meget langt væk og er meget svage, men der er også mange flere af dem. Derfor burde nattehimlen være lige så lys om natten, eller nattehimlen bliver lige så lys som dagshimlen. Det er den jo så ikke, det kan vi se, så der er noget galt. Enten er universet ikke uendeligt stort, eller også har det ikke altid været der, og lyset har endnu ikke haft tid til at rejse ned til os. Det er så den sidste version, vi har valgt at sige, det er nok den rigtige forklaring. Og det har vi jo ikke gjort, fordi universet eller fordi himlen er mørk om natten. Men vi har gjort det, fordi vi har gjort os tre grundlæggende iagttagelser i naturen. Den første iagttagelse, der første gang blev gjort i 1920'erne af den amerikanske astronom Edwin Hubble, det er, at galakserne ser ud til at fare væk fra hinanden. Og jeg siger bevidst, ser ud til at fare væk fra hinanden. Universet udvider sig. Og hvis man kører filmen ind i hovedet baglæns, så har universet jo tidligere været presset meget mere sammen. Og hvis man tager og presser ting sammen, så bliver de varmere. Og det er sådan, at hvis man tænker, at universet bliver født i sådan en meget varm og tæt tilstand, så kommer der naturligt ud af den her varme, tætte tilstand, at universet leverer de to grundlæggende, letteste grundstoffer, brint og helium, i forholdet 75% brint og 25% helium, når vi taler om masse og ikke om antal. Og det er også det, vi observerer. Alt det, der lyser på billedet her, består af brint og helium. Og så selvfølgelig en små mængder tungere grundstoffer, men brint og helium. Så den her observation af forekomsten af lette grundstoffer i universet, den støtter også den her idé om, at universet altså på en eller anden måde har haft en meget varm og tæt fødsel. Det væsentligste argument for, at det faktisk er tilfældet, det er en meget, meget svag, men også meget, meget jævn glød på hele himlen, som ikke kan ses med øjet, men som kan registreres med en antenne, der kan registrere mikrobølger, som vi kalder for den kosmiske mikrobølgebaggrund. Den blev opdaget i 1964 af de to amerikanere, Arno Penzias og Robert Wilson, og sidenhen har udforskningen af den her efterglød fra universets fødsel ført os rigtig, rigtig langt. Det er sådan, at undersøgelserne af den her efterglød er helt essentiel for at, kan man sige, finde ud af, hvordan universet er skruet sammen på stor skala. Det er grundlaget for meget af den moderne kosmologi. Den stråling, der kommer fra hele himlen, den beskrives med Plancks strålingslov, som kommer fra et legeme, som har termodynamisk ligevægt, altså har én temperatur. Og det er sådan, at universets temperatur er 2,725 Kelvin, og man kan sige sig selv næsten, at det vil være sindssygt usandsynligt, hvis universet ved et tilfælde besluttede sig for at have samme temperatur overalt på stor skala, hvis ikke det tidligere har været presset sammen, været meget varmere og meget tættere, hvor den her termodynamiske ligevægt kunne opnås. Det, at universet så siden har udvidet sig, det har så bare gjort, at temperaturen er faldet, men overordnet set er ligevægten der stadigvæk, i hvert fald på stor skala. Så det, vi i dag kalder for Big Bang-teorien, hviler på de her tre grundlæggende observationer. Universets udvidelse, forekomsten af de lette grundstoffer og den kosmiske mikrobølge baggrundsstråling. Ikke dermed sagt, at der ikke er problemer og løse ender, men inden vi taler lidt om det, så vil jeg gerne lige slå en lille krusedulle på det her med uendelighed. Fordi i mange populære fremstillinger, der handler om Big Bang, der læser man noget om, at Big Bang, det var hele universet, der var samlet i en lille bitte klump, og så torsdag eftermiddag ved 3:30, så besluttede den her lille bitte klump sig for at eksplodere, og alle stumperne kunne så flyve ud til alle sider, og det blev så til universet. Det står også i lærebøger, som vores unger de ser i folkeskolen. Det har intet med Big Bang-teorien at gøre. Lad mig først slå fast, at Big Bang-teorien handler ikke om Big Bang, så det er i allerhøjeste grad falsk varebetegnelse. Big Bang-teorien kan ikke sige noget om, hvad der skete før Big Bang, og det kan den ikke, fordi vi endnu ikke har fået en samlet beskrivelse af alle fire naturkræfter. Vi har de tre af dem, stærke, svage kernekraft og elektromagnetisme, skrevet på en måde, men så er der tyngdekraften, der nægter at være med. Men universet blev ikke født som en lille bitte klump. Universet var
Og nu ved vi ikke, hvad der skete præcis i Big Bang, men umiddelbart efter universet blev født, var det allerede uendeligt stort. Det var bare overalt presset meget, meget tæt sammen. Det her, det skal forestille universet 1 milliard år efter Big Bang. Og vi kan forestille os, at hver af de sorte prikker i virkeligheden er en galakse. Og vi kan så forestille os, at Mælkevejen, det er den sorte prik i midten. Og det er for at vise jer forskellen på universet som sådan, og det vi kalder det synlige univers. For det synlige univers, det startede med at være en singularitet. Det fyldte ingenting. Men efterhånden, som tiden går, så bliver det synlige univers større og større. Universet som sådan skal betragtes i virkeligheden som et stort gitterværk, der bliver strakt i alle retninger, og der er ikke noget centrum i universet. Big Bang fandt ikke sted et bestemt sted. Det fandt sted overalt i det uendelige univers. Hver især har vi vores eget synlige univers, men fordi vi trods alt ligger så langt fra hinanden, så kan vi ikke se forskel. Men hvis nu man kunne rejse ud på den her galakse her, uden for vores synlige univers, jamen hvordan ville verden så se ud? Vi ved det jo faktisk ikke, fordi vi kan ikke få information herudefra, for lyset har ikke haft tid til at rejse ned til os. Så universet herude kunne i virkeligheden bestå af gigantiske blå vingummibamser, hvis det skulle være. Det går vi så ikke ud fra, at det er tilfældet. Vi går ud fra, at hvis vi kommer ud på den anden side, jamen ja, selvfølgelig er det nogle andre galakser, og selvfølgelig er det nogle andre stjerner, men de overordnede egenskaber, naturlovene gælder, naturkonstanterne er de samme, det er de samme grundstoffer, de samme 92 naturligt forekommende grundstoffer, der er der. Det er bare et spørgsmål om, hvor stor en del af det, vi kan se. Så universet er uendeligt, men vi kan kun se en endelig del af det, og det gør i virkeligheden alt, hvad der ligger udenfor. Der må vi antage, at de samme regler gælder. Det er det, man kalder for det kosmologiske princip. Jeg tager lige en tår vand. Ja. Skal jeg så ikke give noget brugervejledning? Jeg har sådan en lille teknisk, jeg er jo sådan lidt teknisk. Så hvis du lige går to tilbage til den der oprindelige Hubble Deep Field. Den der, jo. Det er fordi, jeg er jo sådan lidt teknik-freak. Jeg er jo sådan noget amatør, wannabe-ingeniør, ikke? Så jeg tænkte bare, at jeg bare ville give sådan en brugeroplysning. Så den der røde prik der, det er faktisk den allerfjerneste galakse på det her billede. Og det vi havde håbet på med Hubble, det var jo, at vi så de allerfjerneste galakser i universet. Og fordi universet udvider sig, så er det sådan, at lyset bliver rødforskudt. Og det vi måtte konstatere, det var, at den chip, som var ombord på Hubble, den kunne kun se det optiske område. Og den fjerneste galakse var simpelthen så rødforskudt, sådan så at vi kan ikke være sikre på, at der ikke er nogen galakser, der er mere rødforskudt, som vi ikke har set endnu. Og det er så grunden til, at vi er ved at bygge James Webb-rumteleskopet, som skal kigge i det infrarøde, fordi vi er ikke helt sikre på, om der ikke ligger galakser, som er endnu længere væk, end det Hubble har set. Og en anden ting, det er, at grunden til, at Michael ved det her stjerner, det er altså ikke fordi, de ligner stjerner, og de sådan er korsting. Det er jo fordi, man ser indersiden af kikkerten. Fordi sådan en astronomisk kikkert, det er jo dybest set et langt rør med et spejl i bunden, som samler lyset og sender det op til et sekundærspejl. Og fordi vi har tyngdekraft på jorden, så kan sekundærspejlet jo ikke bare hænge og svæve frit, så det er hængt op i et lille ståltrådskors. Og det vi altså ser, det er refleksionerne i ståltrådskorset. Så når man synes som menneske, at de der billeder er rigtig pæne, fordi der er sådan nogle fine stjerner på, og hvis I kigger på Hubble-billederne, så er der rigtig mange af dem, der er rigtig fine stjerner på, hvor man kan se det der trådkors, ikke? Så er det jo astronomer græder, fordi så ser vi jo simpelthen bare en overeksponering i trådkorset, hvor nogle af fotonerne jo så løber ud i den der galakse. Og det betyder jo, at når vi så prøver at finde ud af, hvor meget lyser den her galakse, og astronomer, en kedelig jobbeskrivelse af astronomer, det er jo, at vi er bogholdere af lyspartikler ved forskellige bølgelængder, ikke? Så måden, vi analyserer det her billede på, det er, at vi jo ligger sådan en lille cirkel rundt om, og så sidder vi jo og tæller, hvor mange fotoner er der i den ene galakse i forhold til den anden galakse og den tredje galakse. Og den her, den kan vi ikke være sikre på, fordi der er nogle af de der fotoner, der er løbet derover og har sat sig i CCD'en, sådan så at det forvirrer vores billede. Så det var bare sådan en teknisk handelsændring, som jeg synes er enormt sjov. Og så er jeg rigtig glad for, at du ikke fik lov til at læse. Ja, det er fint, men jeg er meget glad for, at du nævner James Webb Space Telescope. Så skal vi jo lige huske at sørge for, at vi får lavet reklame, fordi DTU Space er faktisk involveret i et af instrumenterne på James Webb Space Telescope, som forhåbentlig kommer til at tage et billede, der ligner meget, men så er taget i infrarødt lys, altså som kan få de her meget langbølgede ting med, så vi kan få de aller fjerneste galakser. Det er også derfor, man sådan lidt smart kalder James Webb Space Telescope for The First Light Telescope, fordi det bliver det teleskop, der kan fange det aller første lys, lyset fra de aller tidligste stjerner og galakser i universet. Så. Og det er jo så ikke engang det mest interessante, fordi det, man så kan se i det infrarøde, det er så alt støvet. Fordi det er sådan, at stjerner udsender jo det meste af deres lys i det synlige område, og så bliver lyset absorberet af støvpartikler, som så udsender en varmeglød i det infrarøde. Så James Webb bliver i virkeligheden rigtig, rigtig spændende med hensyn til støv. På alle måder i virkeligheden, ja. Ikke? Ja.
Det er sådan, at Michael og jeg, vi er hver vores ende af det elektromagnetiske spektrum. Hvor jeg befinder mig i det infrarøde, så er du jo helt ude i mikrobølgerne. Ja, men det er jo ikke hver sin ende. Det er jo samme ende. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det er bare, samme ende. Jeg er bare en lille smule mere langbølget, end du er. Ja, lige præcis. Det, ser her, det er en illustration af den europæiske satellit Planck, opkaldt efter netop tyskeren Max Planck, som jo netop i år 1900 revolutionerede fysikken, eller i hvert fald var med til det, ved at beskrive, hvordan et legeme i termodynamisk ligevægt udsender lys, netop Planck-stråling, eller sortlegemestråling, som man også kalder det. Og det gjorde han jo ved sådan et lidt desperat kunstgreb ved at sige, at naturen er ikke sådan indrettet, at energi kan forekomme i alle mulige forskellige værdier. Det kommer i små pakker, eller kvanter, som vi kalder det. Og det var i virkeligheden det, der så sidenhen satte gang i den revolution, som blev til kvantefysikken, hvor Niels Bohr, Heisenberg, Schrödinger og alle mulige andre, de jo ligesom fik det her på skinnerne. Grunden til, at den her satellit opkaldt efter Planck, det er fordi, det er en tredje generation satellit til at studere efterglødet fra universets fødsel. NASA har leveret de første to, COBE-satellitten i 1989, WMAP-satellitten i 2001. Europa arbejdede så fra starten af 90'erne, indtil at satellitten endelig blev sendt op i 2009 på det her projekt, som oprindeligt var to satellitprojekter, et fransk, der hed Samba, og et italiensk, der hed Cobra, så det blev så lagt sammen til Cobra Samba, og det giver sådan nogle underlige billeder op i hovedet af en slange, der danser latinamerikansk. Og så tænkte man, det går ikke, det kan vi ikke have. Og så opkaldte man det altså efter Max Planck. Danmark fik en unik mulighed for at være med her. Danmark har faktisk leveret spejlsystemet. De to spejle, der sidder, et hovedspejl på ca. 1,8 meter og et sekundært spejl på 1 meter, som altså indfanger den her stråling fra universets fødsel. Og så sidder så måleinstrumenterne, det gamle Samba og det gamle Cobras herinde. Specielt Samba er lidt interessant. Det er det, der hedder bolometre, altså meget følsomme termometre. Og for at Samba kunne fungere, så skulle den altså være kølet til 0,1 Kelvin, og den skulle så holde temperaturen fuldstændig præcist over hele missionens levetid, ellers kunne man ikke bruge dataene til noget. Det er sådan en hyggelig lille opgave, man kan gå og rode lidt med. Normalt, når vi skal køle ting ned ud i rummet, så tager vi og putter det ned i en stor termoflaske og hælder flydende helium ned, og så mens heliumet står og fordamper, så transporterer det varme væk, og så kan man få sit kamera, eller hvad det er, kølet til omkring 2 Kelvin. Så der er altså et stykke vej ned. Det klarer man så med en række af varmepumper, så det faktisk lykkedes at få det her instrument til at fungere. Planck blev sendt op 17. maj. 2 Kelvin er jo heller ikke helt nok, når man vil måle noget, der er 2,7. Nej, lige præcis. Og derfor skal man helt dernede på de her 0,1 Kelvin. Og det vigtigste, der er jo netop at holde temperaturen konstant. For hvis temperaturen driver op og ned, så vil det ændre følsomheden på detektoren. Og så ser det ud, som om det er et signal i virkeligheden. Det kan du ikke skelne. Ikke? Så hvis ikke du holder din temperatur konstant, så er du på spanden. Ikke? Men det lykkes altså. Planck blev sendt op den 17. maj 2009. Brugte så de første par måneder med at komme på plads ud i rummet, få kølet instrumenterne ned, og så begyndte den i august 2009 frem til januar 2012 med at samle data. Vi havde håbet på, at vi kunne få i hvert fald dækket hele himlen 2 gange. Vi fik dækket hele himlen næsten 5 gange, hvilket var en umådelig succes. Planck har været en af de mest velopdragende satellitter i nyere tid. Altså de folk, der sad nede i Darmstadt og styrede den, de elskede Planck, fordi den gjorde altid, hvad den fik besked på. Det er ikke alle satellitter, der gør det. Og den gav bare rigtig, rigtig gode data. Det her, det er den måde, Planck har set hele himlen på. Og det her kort her, det er sådan et kort over hele himlen, som man kan lave, ligesom når man laver et verdenskort, hvor man forestiller sig, at vi har, hvis nu det var et kort over hele verden, så ville det være ækvator her, og Nordpol og Sydpol, og så ville Afrika være her, og Australien og Nordamerika og Sydamerika. Det er så hele himmelkuglen, det her, med Mælkevejens plan her igennem, og Mælkevejens centrum i retning mod stjernebilledet skytten i midten. Planck har kortlagt himlen i de her mikrobølgefrekvenser mellem 30 og 900 gigahertz, og den her efterglød fra Big Bang, som følger en Planck-kurve, den topper vi omkring 100 gigahertz. Det er første gang, man har fået en global kortlægning af himlen ved de her frekvenser, og med en sindssyg høj følsomhed og en sindssyg høj detaljerigdom. Alt det blå og lilla, I kan se her, det er Mælkevejen. Det er, ja, og det er alt det spændende. Ja, det synes du jo ikke. Vi synes, det er sådan noget irriterende snask, som ligger i vejen, fordi vi er interesseret i det røde, der ligger bagved her. Det er efterglæden fra Big Bang og så alle de andre galakser. Så det vi selvfølgelig gør, det er jo, fordi vi skal jo gerne have, at Anja hun er glad, ikke? Så tager vi i virkeligheden og fjerner alt det blå snask og pakker det pænt ind og afleverer det til dem, der synes, at Mælkevejen er rigtig spændende. Og så kan vi komme i gang med at lave videnskab, fordi det vi så gør, det er, så kigger vi på ujævnhederne i baggrunden her og ser, hvad de fortæller os. Så når vi fjerner Mælkevejen og sender den til rette vedkommende, så får vi det her. Og så kan man sige, nå ja, hvad? Det vi ser her, det er nogle bitte små variationer i størrelsesorden i en
100.000-del til en milliontedel temperaturgrad i den her stråling, som jo altså svarer til en temperatur på de her 2,725 Kelvin. Er det egentlig ikke verdens dyreste billede? Altså, det må jo have kostet 2 milliarder euro. Jeg har ikke tænkt på, hvor meget det her billede har kostet. Ikke? Det er rigtigt, man siger. Man kunne have klaret det med Photoshop på en halv time, ikke? Men det giver ikke helt det samme, vel? Det her løgnhistorierne kommer ind på billedet. Jo, det er et rigtig, rigtig dyrt billede, men man kan sige, det er også et meget, meget vigtigt billede, fordi det her billede, det er simpelthen et øjebliksbillede, et snapshot i stor detalje af universet 380.000 år efter Big Bang. Og hvorfor lige præcis 380.000 år efter Big Bang? Jo, fordi der var temperaturen faldet til en temperatur på 3.000 Kelvin på det tidspunkt, hvor den ellers fuldt ioniserede suppe af protoner og elektroner og heliumkerner og elektroner, når temperaturen når 3.000 Kelvin, så kan protonerne begynde at indfange elektronerne, så får vi neutrale atomer, og så kan lyset rejse afsted og fastfryser i virkeligheden på hele himlen den her situation, og derfor alle de her ujævnheder, vi ser her, afspejler direkte fysikken i det tidlige univers. Så det er et dyrt billede, men det er også et fundamentalt vigtigt billede, fordi det kan bruges til at fastlægge intet mindre end universets rammelovgivning. Kan man kalde det varmekløden fra Big Bang, eller er det misvisende? Nej, det kan man jo godt, fordi det er jo altså, den varme, der var dengang, altså svarende til de 3.000 grader, var den her glød på det tidspunkt, svarende til den glød, du har for sådan en almindelig gammeldags glødepære, dem vi ikke må bruge mere, fordi de er for dårlige rent energimæssigt. Men så på grund af universets udvidelse, så kan man sige, så er den energimængde blevet fortyndet langsomt, så vi nu har ca. 300 mikrobølgefotoner per kubikcentimeter, som altså stammer fra Big Bang. Du kan faktisk registrere det. I kan registrere det selv med et gammeldags tv med en antenne på, og så indstille på en kanal med en høj frekvens, så alt den sne, I ser på skærmen, 1% af den, det er eftergløden fra Big Bang. Trækket det så bare at finde ud af, hvilken en af prikkerne på skærmen det er. Det er derfor, at det der med at give lidt flere penge for, at det faktisk gør en forskel. Se, vi har selvfølgelig lavet en meget fin teoretisk model for, hvordan vi tror, universet er skruet sammen. Og når vi så tager den her meget fine teoretiske model og fitter den til vores data, så finder vi ud af, at vi får en overensstemmelse, som næsten er hysterisk god. Og det er altså en model, som alene opererer ved hjælp af 6 parametre. Det betyder altså, at vi beskriver universet med 6 tal. Og det fortæller os noget om, hvilke typer stof universet indeholder, hvor hurtigt det udvider sig osv. osv. dermed, hvor gammelt det er. Og den nye model, de nye målinger, de har rokket en lille bitte smule ved de her talforhold mellem mørk energi, mørkt stof osv., alle de her ting, vi går og dribler med. Men det er sådan set ligegyldigt. Det, der er det allermest spændende ved Planck, det er, at når vi tager vores observation, og så tager vores model, som jo er et fitter, som sagt, hysterisk godt til dataene, og så trækker dem fra, så er der afvigelser. Signifikante afvigelser ved en vinkelskala på 6 grader, hvor der simpelthen er for lidt variation. Der er altså grundlæggende set et eller andet, som ikke er inkluderet i vores model. Og det er jo det aller fedeste ved sådan en mission med Planck, netop at den har vist os, at vi har ikke forstået det hele. Altså det er jo, man kan sige, bruge rigtig mange penge for at bekræfte det, vi ved i forvejen. Nej, naturen viser jo gang på gang, at den har altid noget op i ærmet. Og vi har set mange eksempler i videnskabens historie på, at opdagelser bliver gjort lidt ved en tilfældighed, og så alligevel ikke. Når vi er i gang med en grundig undersøgelse af et eller andet, så dukker der noget op, som vi ikke havde regnet med på forhånd, og det åbner kanalen til ny viden. Det vi gør lige nu, det er, at vi kigger på flere Planck-data. De her data blev offentliggjort den 21. marts i år, og lige nu bliver der tykket på cirka den samme mængde data, som vi ikke har offentliggjort endnu, som bliver offentliggjort næste sommer, og også polarisationen af strålingen, som kan give os noget ekstra information. Og der er vi på DTU Space i gang med at udvikle en teknologi, eller videreudvikle en teknologi, der bruger neurale netværk til den her analyse, som kan gøre det lidt bedre, end det alle de andre, de kan. Så det er vi jo sådan set meget tilfredse med. Så skal du ikke sige noget nu, eller hvad? Jo, altså jeg har jo lyst til at spørge, den der kolde plet, ja. Paralleluniverset. Ja, den er ikke med på billedet her, vel? Der er et andet billede, hvor du ser på nogle storskala-variationer, hvor der er en kold plet, den sidder cirka hernede omkring. Altså en plet, der gennemsnitligt er kold, og den har en størrelse, som heller ikke passer ind rigtig nogen steder. Og det er der nogen, der lidt har sagt, at måske er det et parallelt univers, der skubber lidt til vores univers. Og sådan noget. Men de siger det meget, meget stille og roligt. Jeg håber på, at der ikke er nogen, der hører det, fordi det er sådan lidt kontroversielt. Ikke? Så. Men det her, det er som sagt universets rammelovgivning. Det er forudsætningen for alt andet, og derfor er det vigtigt. Og det med at komme videre forbi Big Bang, det er jo så næste spørgsmål. Det kræver en foreningsteori. Men hvis man skal ind i den anden ende af det, så er det måske et endnu større spørgsmål, som videnskaben kan gå og takle. Det er i virkeligheden det der med livet. Ja, men jeg tænker inden, hvis vi lige går tilbage igen. Ja. Fordi vil man ikke forvente afvigelser? Fordi når vi kigger ud i universet, så kigger vi så tilbage på mikrobølgebaggrundsstrålingen. Så har vi jo alle de der galakser, der er kommet siden, ja, Big Bang.
Så de må jo på en eller anden måde, kimen til dem må jo være lagt der. Det er så de vi vil vel forvente en eller anden form for fluktuationer, fordi ellers så kan vi vel ikke forstå, hvorfor universet ikke er fuldstændig, altså hvorfor. Altså, jeg har jo altid undret mig over, hvorfor er det ikke bare sådan, at der er lavet en masse stjerner, og så ligger stjernerne jævnt fordelt. Det ville jo gøre matematikken meget nemmere, hvis stjernerne lå jævnt fordelt, frem for stjernerne ligger klumpet sammen i galakser, og galakserne sammen i galaksehob. Det er noget værd at rod. Jamen, det er rigtigt. Altså, det er ikke så husmor ordentligt, vel? Nej, det er rigtigt, men der kan man sige, at der er argumentet i hvert fald, at de ujævnheder, vi ser i virkeligheden, dem her, ikke, er jo i hvert fald de store af dem, ikke de små bitte her, men de store af dem, det er jo virkelig noget, der er drevet af bittesmå fluktuationer, der stammer helt tilbage fra selve Big Bang, eller lige umiddelbart efter, altså svingninger, som i virkeligheden kvantemekaniske svingninger, som så bliver forstået op, de har lige præcis de rigtige statistiske egenskaber, altså forklare, hvor meget svingning der er på vores store skala, til at få lavet den struktur, vi ser i universet i dag, hvor du altså starter med at have strukturer, der så efterhånden bliver til mindre og mindre ting og så videre, ikke? Altså den her hierarkiske strukturdannelse. Mens alle de småtterierne her, det er så ting, der er foregået ved selve den overflade, hvor lyset bliver sendt afsted, hvor der er nogle klumper af gas, der bevæger sig, og nogen, der trækker sig sammen og udvider sig og så videre, at det er den lokale fysik der. Og alle de ting er super velbeskrevet, men så er der bare den her ting på de her 6 grader, som siger, den falder simpelthen. Datapunktet ligger simpelthen signifikant under den øvrigt ellers meget, meget smukke kurve, hvor alting passer perfekt, ikke? Hvad tror du, det er? Det ved jeg sørger mig ikke. Altså, jeg håber jo, at det er et eller andet virkelig fundamentalt, ikke? Altså, fordi det ville jo være rigtig ærligt, hvis det bare var systematik. Det er der jo altid en risiko for. Det er, at det er en systematisk fejl. Det virker bare meget underligt, det lige skulle være ved 6 grader, og det man selvfølgelig kan, det er i hvert fald som ud fra databehandlingsmæssigt synspunkt, så er jeg meget glad for, at det ikke er ligesom at koncentrere omkring mælkevejen, fordi så er der jo nogen, der har kvejet sig, når de trækker mælkevejen fra, ikke? Men det, at det faktisk er jævnt fordelt over hele himlen, det gør jo så, at det må være noget andet. Men hvor det kommer fra, det er et meget godt spørgsmål. Hvordan kan I være sikre på, at I har holdt temperaturen? Det kan vi, fordi at vi har uafhængige tjek på det, så det ikke bare er fordi, at vi, kan man sige, vi beder den om at holde temperaturen, vi måler også, om den holder temperaturen. Ikke? Men jo, der er risiko for systematik, men lige præcis på den her vinkelskala, der er det i virkeligheden ikke kun det instrument, der er køle, der er også det andet, som er det gamle Cobra, som er radiomodtager, som i virkeligheden er parapassiv kølet, som i virkeligheden er med til at finde den her på de store skalaer. Hvad laver Planck i dag? Men Planck er slukket. Det er sådan lidt en sorgens dag her i slutningen af den 23. oktober, der lukker man Planck ned. Det ene instrument, det var løbet tør for kølestof den i januar 2012, men så har man altså blevet ved med at samle data, og nu har man så lukket ned for den, nu ligger den bare derude, den har man skubbet ud i sådan en parkeringsbane lidt væk fra det her punkt, 1,5 million kilometer fra jorden, så man følger med rundt Lagrange punkt nummer 2, hvor alle jo gerne vil være, fordi det er sådan et dejligt sted, så følger man med jordens rotation rundt om solen, man har solen i ryggen og frit kig ud til det store univers. Så den er blevet til rumskrot? Den er simpelthen blevet til rumskrot, ja. Meget dyrt rumskrot. Nå, det var det der liv. Ja. Ja, fordi nu har Michael jo så løst, hvordan universet er blevet dannet stort set, og vi forstår det hele, og der er lige lidt. Der er et par detaljer, der lige skal løses, ikke? Detaljer der tilbage, men altså, du ved, hvis man får det 80% rigtigt, så kan man jo overlade de sidste 20% til japanerne, kan man ikke? Mm. Så, så det næste store spørgsmål, som vi egentlig har meget, meget lidt styr på, det er, hvad er liv? Og jeg synes måske i virkeligheden, det er det mest interessante spørgsmål, og jeg vil våge den påstand, at alle forskere, det der driver dem ud af sengen om morgenen, det er i virkeligheden for at prøve at besvare spørgsmålet, hvad er liv? Og hvad er meningen med livet? Og hvorfor er jeg her? Men hvis man starter med det der, hvad er liv, så kan man jo undre sig om, hvad er egentlig forskellen på sådan et muldyr og på sten? Hvorfor er det endnu ikke lykkedes os at lave det der eksperiment, hvor vi tager en punke perlegrus, putter ned i et reagensglas, og så kommer der noget levende ud af? Er det bare et tidsfaktor? Er det fordi, vi ikke har lavet det der reagensglas stå i 10.000 år i et laboratorie og gøre, hvad det så end skal gøre, sådan så der kommer noget levende, eller hvad er det, der gør? Og det synes jeg jo egentlig er ret utroligt. Vi kan rigtig, rigtig mange ting, men vi kan ikke lave liv. Vi kan ikke gå fra noget uorganisk til noget organisk. Der er en eller anden ting, mekanisme, vi ikke har fundet ud af endnu. En anden ting, som vi har rigtig svært ved, det er jo faktisk at definere, hvad liv er. Vi har svært ved at opstille en definition af, hvornår er noget levende, og hvornår er det. Det er måske nemmere at finde ud af, hvornår noget ikke er levende, end at finde ud af, hvornår noget er levende. Og fysikernes traditionelle måde at teste, om noget er levende på, det er jo simpelthen at slå på det med en hammer. Ikke? Sådan så, at hvis man har noget, som har en eller anden tilstand, og så slår man på det med en hammer, og så undergår det en fasetilstand, så det nu er en anden tilstand, og man konstaterer, at den tilstand den er død, så må man tænke, så var det nok levende før.
Og vores gode definition på liv lige i øjeblikket, det er, at det er noget, der er afgrænset for omverdenen. Der skal være en eller anden cellemembran eller noget hud eller et eller andet, der ligesom gør, at man kan genkende mig fra omverdenen. Så skal der være et stofskifte, der skal være noget reproduktion, noget energi, og så skal der være noget forplantning. Og så tænker man, det lyder jo meget harmløst, det er sådan tre ting, det kan jeg jo ikke gøre nogen sommer. Men så har man jo det problem, at det der udmærkede muldyr, det kan jo faktisk ikke forplante sig. Og jeg vil nok våge den påstand, at hvis der stod et muldyr op på Mars, så ville vi nok genkende det som en levende organisme, også selvom det lige har vist sig ikke at opfylde vores betingelse. Og et andet problem, det er jo, at de fleste biler egentlig, lige bortset fra det med reproduktion, men de opfylder faktisk de samme betingelser som muldyr, for de har også et stofskifte og er jo også afgrænset for omverdenen. Så det er noget, vi egentlig ikke har styr på, det er at prøve at finde ud af, hvad er liv. Og det gør faktisk, at det er enormt svært at lede efter liv i universet, fordi når vi ikke kan forklare, ikke kan definere, hvad det er, så er det enormt svært at finde ud af, hvad det er, vi egentlig leder efter. Og det er så derfor, at de fleste af vores indsatser omkring at finde liv på andre planeter, specielt i vores eget solsystem, de nu er fokuseret på at lede efter flydende vand. Fordi det kan en fysiker ligesom genkende og forstå og fortolke. Og altså det der med vands fasediagram, det har vi styr på. Vi kan godt afgøre, om vand er flydende, eller om det er is, eller om det er gas. Der er vi ligesom på hjemmebane. Så det er derfor, vi leder efter flydende vand på Mars. Og det er jo egentlig så grotesk, at lige i øjeblikket har vi en lille bil kørende, som I kommer til at se et billede af om lidt. Og der er simpelthen ingen instrumenter på den, der vil kunne måle en levende organisme. Så medmindre man lige så noget i kameraet, der så meget levende ud, så man faktisk kunne genkende, om der var noget levende. Et muldyr for eksempel. Ja, muldyret vil vi måske godt genkende, ikke? Men ja. Sådan et eller andet møbeagtigt vil det være sværere. Så det store spørgsmål det er simpelthen, jamen, hvornår kom livet til i universet? Hvad var det, der skulle til? Fordi Michael han har jo fortalt os, om i det tidlige, efter Big Bang, der havde vi jo kun brint og helium. Ikke? Og brint og helium er jo dybest set dødssyge grundstoffer, og man kan ikke rigtig lave noget med dem. De er jo stort set altid på gasform. Ja. Men det, man kan helium, lave... Helium er jo meget sjovt, ikke? Altså, man kan få sådan en sjov stemme, når man... Ja, jo, men altså, og så er det jo, men helium er dobbeltdødssyg, ikke? For det er jo ovenkøbet nedgas. Den gider ikke lege med nogen. Altså, så det er sådan helt håbløst fra et kemisk synspunkt. Ikke? Så derfor, men det man kan lave ud af brint og helium, det er stjerner. Så vi skal have lavet nogle stjerner. Og så viser sig, at alle grundstofferne, som er til stede i universet i dag, bliver dannet i stjerners indre, ved at man får lavet brint om til helium, og helium om til kul, og kul om til neon, og neon om til silicium, og silicium om til jern. Og så er det jo sådan, at atomet jern har den højeste bindingsenergi, så man kan simpelthen ikke få energi ud af jernatomer. Fordi ellers er der jo ligesom to måder at få energi på. Det ene er jo at smelte små atomer sammen som ved fusion, og så få noget energi. Eller også ved fission tage en stor atomkerne og spalte den i to, og så få noget energi ud af den. Men når man når til jern, så kan man ikke mere. Så alle de tungere grundstoffer i universet, de er som nu også skabt i stjernerne, de er skabt i forbindelse med stjernedød ved neutronindfangning. Simpelthen ved, at sådan en jernkerne har siddet indfanget en neutron, og så har den siddet og tænkt, at jeg er stabil eller er et ustabilt isotop, og hvis den var et ustabilt isotop, så er den beta henfaldet, og så har man fået bygget de andre grundstoffer i det periodiske system op på den måde. Og det, som jeg så forsker i, det er at prøve at finde ud af, hvor hurtigt går det. Altså, hvor hurtigt får vi lavet de forskellige grundstoffer? Hvor lang tid siden Big Bang skulle der gå, før vi havde nok kulatomer til at lave sådan nogen som os? Hvad er hyppigheden af de forskellige grundstoffer? Og det, som så er så mærkeligt, det er, at det er hyppigheden af grundstoffer. Hvis man sådan kigger på de fem mest almindelige grundstoffer i universet, så er der altså brint og helium, og det er næsten alting. Det er sådan 74% brint, 25% helium. Og så er der 1% af alt det andet. Og det der alt det andet, der er halvdelen af alt det andet, det er kul og ilt. Så det er det, der er mest af. Og så er der en lille smule silicium og en lille smule jern og en lille smule natrium. Og hvis man tog min krop og opløste i atomer, så er det, min krop består af, det er faktisk præcis det, som der er flest grundstoffer af i universet. Ikke? Og det ligner jo lidt en tanke, hvor man tænker, når man skal lave en levende organisme, så er det måske meget godt at bygge det af det, som der er mest af. Så derfor så er min påstand, hvis vi skal ud og lede efter levende organismer på nogle af de mange eksoplaneter, vi har fundet, så giver det faktisk meget god mening at lede efter nogen, der ligner os selv, sådan rent kemimæssigt, altså er opbygget af kulstofkæder. Fordi det er jo sådan, at man kunne også forestille sig alt muligt andet. Det er jo ikke, fordi vi ikke har fantasi. Fordi kulstof er jo i samme hovedgruppe som silicium, hvis I kan huske jeres periodiske system. Det vil sige, at rent kemisk opfører de sig jo meget ens. Men den store forskel på kulkemi, eller hvad, organisk kemi og silicium, det er, at silicium har meget stivere bindinger. Så det betyder jo i virkeligheden, at hvis man skulle forestille sig sådan en silicium-livsform, så ville det på en eller anden måde jo også give sig udslag i hele den, hvad skal man sige, den fysiske anatomi. Fordi at det, at jeg kan gøre alle de her bøjelige ting, det har faktisk i virkeligheden noget at gøre med de der kulstofkæder, som jeg er opbygget af. Så derfor så giver det god mening, vi skal ud og lede efter nogle af os, der er som os selv. Vi skal prøve at få kortlagt, hvor lang tid efter Big Bang gik der, før vi havde nok
kulatomer til at lave sådan nogle som os selv, og nok af de tungere grundstoffer, som vi finder på jorden i dag. Er det sådan, at jorden, der blev skabt 8 milliarder år efter Big Bang, den kom til på det første tidspunkt, hvor det var muligt at lave planeter som jorden? Eller kunne jorden måske i virkeligheden lige så godt være blevet skabt 2 milliarder år efter Big Bang, sådan så at vi egentlig skal forvente, der er andre intelligente væsener? Eller er vi måske den første generation af intelligente væsener? Det kan vi ikke rigtig svare på. Jeg vil sige, jeg tror ikke rigtig selv på den der, vi er den første generation af intelligente væsener. Jeg er ret sikker på, at grundstofferne kom nogenlunde hurtigt til, i hvert fald i visse egne af universet. Men det er det, vi prøver at svare på. Og så kommer der jo så, hvis vi kigger ud i de interstellare skyer, der har vi så alle de organiske molekyler, vi skal bruge. Det vil sige, at vi har fundet de mest primitive aminosyre. Vi har alkohol, vi har sukker. Det er jo altid en god start på mange ting. Og det, at vi finder dem ude i rummet mellem stjerner i de interstellare skyer, så kan man jo spekulere på, om betyder det, at livet i virkeligheden kunne opstå ude i de interstellare skyer? Eller fortæller det os bare noget om, at det er egentlig ret nemt at lave de der meget primitive organiske molekyler? Det er simpelthen så nemt at lave dem, så de opstår også et sted, hvor det er svært at lave dem, nemlig ude i rummet mellem stjernerne. Og når først vi får lavet planeter omkring solen, i vores solsystem, så opstår det også på planeterne. Og hvis det virkelig er så nemt, som jeg står og påstår her, så er det jo, vi må forvente, at der må være en eller anden form for levende organismer, også på de andre kloder i solsystemet, som for eksempel Mars eller Jupiters måne Europa. Og hvis der ikke er det, så må man jo så konstatere, at der er åbenbart, det er åbenbart sværere det der med liv, end vi regner med. Og der skal noget mere til. Vil du sige noget, inden jeg går videre? Nej, du går bare videre. Gik vi i sort? Hvorfor gik vi i sort? Trykker du på noget forkert, eller hvad? Der er jo noget med kvinder og teknik, ikke? Ja, lige præcis. Sådan, ja. Så en af de ting, som vi leder efter, som vi jo kan lede efter, som vi kan genkende, som vi kan forstå, det er simpelthen planeter omkring andre stjerner. Og der er det sådan, at vi har haft en anden satellit oppe, som desværre også er afgået ved døden, som hedder Kepler-satelliten. Og Kepler-satelliten, den har fundet omkring 2.000 planetkandidater. Og det er jo ret imponerende, specielt når man tænker på, hvad Kepler egentlig har gjort. Fordi det, Kepler har gjort, det er, at den har stirret på et lille bitte område af himlen. Så det, vi ser her, det er Mælkevejen. Og så ser vi Keplerfeltet heroppe, hvor vi kan se, at Kepler har kigget på et lille bitte område op over Mælkevejen i stjernebilledet Svanen. Og det vil sige, at alle de der 2.000 planetkandidater, som Kepler har fundet, de er altså fundet inden for det her lille område. Så det er altså ikke sådan, at vi har kigget efter exoplaneter på alle leder og kanter på himlen. Vi har kigget på et meget, meget nøje udvalgt lille område af himlen. Og så kan man jo bare gange op og tænke, hvis vi begyndte at kigge nøjagtigt nok rundt omkring, hvad var det så, vi ville finde? Det, som Kepler-rumteleskopet gjorde, det var, at den var simpelthen enormt god til at tælle fotoner. Så den stod bare og stirrede på de der stjerner i månedsvis, og så talte den, hvor mange fotoner, der kom fra den, for at se, om der manglede nogen, sådan så at den kunne finde ud af, om der var en planet, der var gået hen og formørket sin stjerne. Nu er det sådan, at en planet kun formørker sin stjerne, hvis vi er så super heldige, at når vi kigger på den der stjerne, der måske er en planet omkring sig, altså ser vi planetsystemet fra siden. Altså vi ser simpelthen vinkelret på planet, hvor planeterne bevæger sig rundt. Så det vil sige, at vi forventer egentlig kun, at det er en meget lille brøkdel af stjernerne, som er så fotogene, at de lige står på den måde. Fordi hvis vi ser systemet lidt oppefra eller lidt fra siden, så vil vi ikke opleve en formørkelse, for der kan sagtens være planeter, de vil bare ikke nå hen og formørke stjernen. Så det, at vi alligevel har fundet så mange, det kan vi jo så gange op, og så kan vi sige, Gud, vi har simpelthen kun set toppen af isbjerget, der må være uendelig mange planeter. En ting, som vi har fået ud af Kepler, det er, at vi har fundet ud af, skal vi se, den der ligger der alene, det er solen med Jupiter tegnet ind. Jupiter ligger desværre lidt i den sorte, men I kan måske godt fornemme Jupiters størrelse på solen, bare for sammenligning. Og det her, det er så en tegning af alle de stjerner, størrelsen på de stjerner, som Kepler har kigget på, og størrelsen af de planeter, som vi har fundet omkring Kepler-stjernerne. Og der må man jo sige, at det vi kan konkludere, det er, jamen der er simpelthen ikke nogen selektionseffekt her. Store stjerner og små stjerner har planeter, og det er ikke sådan, så store stjerner har store planeter, men så små stjerner kun har små planeter. Der er simpelthen store stjerner med store planeter, store stjerner med små planeter, og så er der faktisk små stjerner med store planeter og små stjerner med små planeter. Så det er meget, hvad skal man sige, tolerant, kan man sige. Der er simpelthen planeter i alle størrelser omkring stjerner af alle størrelser. Og det synes jeg jo er helt fantastisk, fordi vi skal jo huske på, at det er jo altså ikke længere tilbage end i starten af 90'erne, hvor vi kun kendte til planeter omkring vores egen sol, i vores eget solsystem. Og nu har vi pludselig kendskab til mange, mange tusind planetsystemer omkring andre stjerner. Det, som vi i virkeligheden er på jagt efter i de her planetsystemer i forbindelse med at lede efter liv, det er, at vi vil gerne finde den rigtige type planet i den rigtige afstand fra sin stjerne.
Og det, som vi mener er den rigtige afstand, det afhænger så af stjernen. Fordi det er sådan, at hvis man nu er omkring en lidt svag stjerne, og man vil gerne have den rigtige afstand, og den rigtige afstand definerer vi som der, hvor der kan være flydende vand. Så det er altså der, hvor temperaturen ikke er for varm og ikke er for kold. Vi kalder det den bibolige zone, eller guldlokzonen, efter det der eventyr med guldlok og de tre bjørne. Sådan så, at vi vil, hvis vi er omkring en stjerne, der lyser mindre end solen, det her det er solen, så hvis vi er omkring en stjerne, der lyser mindre end solen, så vil vi altså gerne være tættere på, fordi ellers så bliver der for koldt. Er vi omkring en stjerne, som er større end solen, så gælder det simpelthen om at være længere væk. Så der er altså sådan en zone her, vi kalder den beboelige zone, og det er selvfølgelig, hvad skal man sige, grovskitsen på det. Fordi hvorvidt det så resulterer i en beboelig planet, det afhænger jo også af planetens egenskaber. Fordi hvis en planet nu har en meget tyk atmosfære, der er god til at holde på varmen, så kan der jo godt blive beboeligt herude, mens at hvis den har en meget tynd atmosfære, der ikke er så god til at holde på varmen, så kan det godt være, at man vil være tættere på. Så det her er kun, hvad skal man sige, den første grove approximation. Planetens atmosfære, den tæller også. En anden ting, der formentlig tæller, det er, hvilken størrelse planeten har. Fordi det, vi kan se, det er, at der er en tendens til, at når planeterne bliver større, så bliver de ligesom de store planeter i vores eget solsystem, nemlig gasplaneter. Og der er det store spørgsmål med gasplaneter, det er jo, er det sådan, at gasplaneter egentlig er det rene gas? Altså, kunne man i princippet flyve igennem med et rumskib? Eller er det i virkeligheden sådan, at alle planeter er nogenlunde lige store, nogle har bare mere atmosfære end andre? Sådan så, at vi egentlig kunne forestille os, at de alle sammen var jordlignende planeter, så er der bare nogen, der havde så meget atmosfære, som man kan sige, det var måske ikke nogen sommer at bo der, fordi at man ville blive mast af det atmosfæriske tryk. Så det er det, vi leder efter. Det er simpelthen er at finde en planet med den rigtige størrelse, hvor vi kan forvente, at der er en god atmosfære, så vi får det tryk- og temperaturforhold, som vores fasediagram for vand siger, at vi skal have for at kunne have flydende vand, og vi har en temperatur, som svarer nogenlunde til, at vi kan forvente, at der er flydende vand. Det der med at være tæt på sin stjerne, hvis man nu bor omkring en lidt svag stjerne, der må man sige, at det er sådan noget, vi diskuterer rigtig meget forskningsmæssigt. Fordi det er jo sådan, at solen, når man kigger på den i synlig lys, så ser den jo ganske fredelig ud, og man tænker, ja, men den kan man da godt være tæt på, så bliver det godt nok lidt varmere, men sådan er det jo. Men hvis man kigger på solen i røntgen, så ser man jo et helt andet billede, fordi så de der sorte solpletter, som bare viser sig som mørke plamager, det er så det, der lyser op som hvide pletter her. Og det er i virkeligheden der, hvor solens magnetfelt bliver fanget, og lige om lidt vil I se et kæmpestort soludbrud her. Og det er jo sådan, at når magnetfelterne på solen spiller sammen med den varme plasma, som jo bevæger sig rundt på solens overflade, fordi det er jo simpelthen en stor ioniseret gas, så kan der simpelthen ske alle mulige spændende ting, sådan som man engang imellem får sådan nogle solstorme eller soludbrud. Og når det sker, så sender solen en masse elektrisk ladede partikler ned i retning mod jorden, og det er så det, vi ser som nordlys, når de her ladede partikler de bliver fanget først af jordens magnetfelt, så de bliver ført ned mod den magnetiske nordpol eller magnetiske sydpol, og så senere så bliver de så bremset op, kan man sige, i jordens atmosfære. Nej, de rammer sammen med partikler eller atomer i jordens atmosfære, som de ioniserer, og så er det faktisk de ioniserede atmosfære, atomer, som vi ser som nordlys. Og så kan man jo tænke over, så er det nok ikke så godt alligevel at bo omkring en lille stjerne, fordi at små stjerner, viser vores observationer, typisk har mere kraftige magnetfelter end de store stjerner. Så de er meget magnetisk aktive, det kan vi egentlig forvente, at de har ret mange af sådan nogle soludbrud. Og det er måske, medmindre man så, altså så begynder vi pludselig, ikke bare skal vi have en atmosfære, som kan give os den rigtige temperatur, vi skal faktisk også have et magnetfelt, der så kan beskytte os mod de der elektrisk ladede partikler. For de der solstorme, det er simpelthen protoner og elektroner, som kommer drønende imod os, det vil sige, det er radioaktivt. Altså det er ikke fedt at blive ramt af. Så hvis vi skal være tæt på vores stjerne, skal vi altså også have et magnetfelt til at passe på os. Og så begynder det jo at blive en lille smule kompliceret efterhånden at regne ud, hvad vi skal vælge. Jo, og i den anden ende kan man sige, der har vi så det problem, at de store tunge stjerner, de lever ikke særlig lang tid. Altså de ender med at eksplodere efter måske, det vi i hvert fald kan sige, i forhold til det at skulle lave liv af kort tid. Ikke? Altså en meget stor tung stjerne, der lever med få millioner år. Ikke? Jo, så, og hvis solen havde været 25% tungere, som man jo kan synes er ingenting. Jeg synes jo, hvis jeg øgede min vægt med 25%, så ville jeg jo stadigvæk ligne mig selv. Men for solen, så ville den så ændre sin levetid fra 10 milliarder år til 3 milliarder år. Og det vil sige, så var den jo død for 1,5 milliarder år siden. Ja, og det ville være ærgerligt for os, ikke? Eller jo, sted, ikke? Også for dinosaurerne faktisk. Ja, også for dem, ja, præcis. Ja, vi er snart ved at være nået til vejs ende, kan jeg se, på tiden. Så det her, det er
Vask mig? Nå ja. Drake-ligningen. Og det er ligesom, kan man sige, en lidt en sammenfatning af meget af det, som Anja lige har talt om. Fordi det, som Frank Drake, som oprindeligt var radioastronom, det er han sådan set teknisk set stadigvæk, han sagde tilbage i 60'erne, der ville Frank Drake meget gerne se på sandsynligheden for, at man kunne finde intelligent liv andre steder i Mælkevejen, som man eventuelt kunne komme i kontakt med, og så få en lille hyggelig snak med, komme i kontakt med, for eksempel ved at sende radiosignaler. Og det, som Frank Drake gjorde, det var, fordi han i 1960 begyndte på det, man kalder SETI, altså det at lede efter kommunikation fra fjerne civilisationer, search for extraterrestrial intelligence, hvor man jo så et eller andet sted må gå ud fra, at det er nok nogen, der ligner os så meget, at de også har fundet ud af at forstå, hvordan universet er skruet sammen, og bygge et radioteleskop, og så måske sende nogle beskeder ud, fordi hvis vi alle sammen bare sidder og lytter, sker der ikke så meget. Det, som Frank Drake han gjorde, det var som optakt til et møde i starten af 60'erne, så opskrev han den her ligning, og det er jo det er en ligning, for der er et lighedstegn, der står noget på begge sider, men man skal måske i virkeligheden snarere se det som en form for sådan huskeseddel over de ting, man skal forholde sig til, når vi skal tale om sandsynligheden for, at livet opstår. Endet herover, det store end, det er så et udtryk for antallet af intelligente, teknologiske civilisationer i Mælkevejen, som vi eventuelt kan kommunikere med. Og hvor mange er der af dem? Ja, der kan man jo sidde og gætte i vildskab, og gættene bliver typisk mere kvalificerede sidst på aftenen, men man kan også gøre det, at man kan prøve at hakke det op i nogle lidt mindre bidder, og det har Frank Drake så gjort, de forskellige faktorer i ligningen her. Ja, den første faktor, det handler lige præcis om, at vi har brug for en energikilde, vi har brug for stjerner, og netop det her med, at vi har brug for stjerner af den rigtige type, det er ikke godt nok, at det er bare en stjerne. De skal ikke være for små, så skal vi for tæt på dem, de skal ikke være for store, så lever de for kort tid. Vi vil gerne finde sollignende stjerner. Så er stjerne, det er antallet af sollignende stjerner, der bliver dannet hvert år i Mælkevejen. Og tallet er sådan i runde tal 10. Altså, det kan være 1, det kan være 20, men 10 deromkring. Og ved hurtig hovedregning giver det rigtig, rigtig mange stjerner i Mælkevejen. Vi kan se, der er masser af stjerner, og vi kan i øvrigt også se, at, når vi nu kiggede før, at det er ikke så diskriminerende med hensyn til planeter, men det kan det være i forhold til liv. Så derfor siger vi stjerner som solen. Vi prøver at holde os til det, vi ved, der fungerer, i hvert fald har fungeret her hos os. Så kan vi jo spørge, hvor stor en andel har planeter? Og det har vi jo set nu her fra Kepler-satelliten. Jamen det ser ud som om, at planeter det følger helt automatisk med i kassen, når man får en stjerne. Altså planetsystemer, det er simpelthen bare noget, der næsten kommer med som standard. Om det så er et planetsystem, der har den rigtige sammensætning, det er så det næste spørgsmål. Og det er netop det her med beboelighed, som vi så før med den beboelige zone. Og man kan sige, hvis vi taler om, hvad vi ved noget om, så er vores viden sådan ved at stoppe her omkring. Altså, vi har styr på cirka, hvor mange stjerner, der bliver dannet, og vi ved også, at planeter er almindeligt forekommende. Vi har efterhånden, blandt andet takket ved Kepler, fundet nogle planeter, som ikke er jordens tvilling, men som snapper derhen af nogen, der ligger i den beboelige zone, nogen, som er lidt større, nogen, som er mindre, de ligger så ikke i den beboelige zone. Men det at finde planeter, som ligner jorden så meget, vi kan kalde den jordens tvilling, ligger på den selv stadigvæk i Kepler-datasættet. Så det er cirka der, hvor vores viden går til. Når vi så tager den næste faktor på, så stiller vi det her fundamentale spørgsmål, hvor stor er sandsynlighed for, at livet opstår på de her beboelige planeter, omkring de her sollignende stjerner. Og det ved vi jo ikke. Altså i virkeligheden bider slangen sig selv i halen her, fordi det er jo det spørgsmål, vi egentlig grundlæggende set er interesseret i, nemlig hvor almindeligt er liv. Og der kan man så enten vælge at være optimist og tænke, jeg tror netop fordi, som du siger, at vi er lavet af de almindelige forekommende stoffer i universet, som også har nogle kemiske egenskaber, som gør, at det nok er en god måde at lave liv på. At det ikke nødvendigt. Og jeg er lidt uenig med det. Jeg tror i virkeligheden ikke, vi har særlig meget fantasi. Jeg tror, vi har svært ved at forestille os, hvad liv ellers kunne være. Se bare science fiction-litteraturen. Altså, om man har en eller tre, eller hvor mange øjne og fingre og sådan noget, det er jo ikke det, det handler om i virkeligheden. Vel, liv kan måske være noget fundamentalt andet. Men så kan vi ikke genkende det. Nej, lige præcis. Så derfor kan vi lige så godt holde os til det, vi kan genkende. Det er vi jo nødt til. Det er jo det, vi er tvunget til, kan man sige. Men altså, vi kan være optimistiske og sige, vi kan jo se, at vi har de samme grundstoffer til stede i universet, og derfor så må vi gå ud fra, at hvis liv er ligesom et naturligt produkt, som universet laver, jamen, så vil der være liv mange steder. Det kan godt være, det så kun er primitivt liv, men det er så det næste, fordi spørgsmålet er så, vil det her liv, når det er opstået, udvikle sig intelligent og teknologisk? Og der vil nogen jo så sige, jamen,
Det her, det er den store knast. Når først livet er opstået, så er vi hjemme, fordi når vi kommer hertil, så kommer herr Charles Darwin ind på scenen og siger, udvikle dig, og så går den her lille bakterie altid i gang med at udvikle sig, så den bliver intelligent og teknologisk. Og vi vil jo så sige nok, at det med at kunne være teknologisk, altså i virkeligheden udvikle og anvende værktøjer, det hænger sammen med at være intelligent. Men det kan jo godt være, at darwinistisk evolution bare er en kæmpemæssig, gigantisk brøler, der kun er sket et sted i universet, nemlig her. Der er ikke nogen, der siger, at evolution at det er en nødvendigvis et kosmisk princip. Lige så vel som der heller ikke er nogen, der siger, at det, at livet opstår nødvendigvis, er en naturlig proces i universet. Så vi har en rigtig masse minder, og det bliver måske næsten endnu værre til aller sidst her, fordi når vi så får lavet sådan en civilisation, hvis vi forestiller os, at alle betingelserne falder i hak, og alle tilfældighederne, de falder også i hak, og at folk ikke bliver slået ihjel af kosmiske katastrofer, hvor lang tid kan teknologisk civilisation overleve? Altså, vi har jo selv været tæt på nogle gange og udslette os selv med en lille fiks atomkrig, og vi ved jo også, at det gik galt for de her dinosaurer, som blev stresset af nogle vulkanudbrud, og så fik de en stor sten i hovedet, og så var biksen lukket. Der har været en masse tilfældigheder indover, som har gjort, at det er os, der måske i dag sidder med håndtagene, og at det ikke er dinosaurer, der fiser rundt på cityscooter med iPhones og så videre og så videre. Ikke? Udfordringen her, det er jo i virkeligheden at finde ud af de to her. Altså, fordi når vi først er nået til at finde jordens tvilling, så skal I bare se løjer og grønlangkål, at så vil vi alle sammen kaste os over den og gøre alt, hvad vi kan for at finde ud af, om den udviser en eller anden form for tegn på liv. Og hvordan kan man finde liv på en anden planet? Ja, det kan man for eksempel gøre ved at kigge på dens atmosfære. Altså, jordens atmosfære, den er kemisk ude af balance. Den er fyldt med en masse ilt. Og ilt, det elsker jo at lave kemi, det ved I. Det er derfor, vores biler, de ruster. Så det, at der er masser af ilt i en planetatmosfære, det tyder på, at der sker et eller andet dernede. Og i hvert fald, hvis vi antager, at livet sådan grundlæggende set har udviklet sig på samme måde som her på jorden, jamen, så vil det at finde et meget stort indhold af ilt i en planetatmosfære faktisk være det, man kan sige, den rygende pistol, the smoking gun, for en eller anden form for biologisk aktivitet. Om der er så nogen dernede, der bruger ilten, ligesom vi gør, altså grunden til, at vi kan tænke både de store og de små tanker, det er jo i virkeligheden, at vi udnytter ilten til forbrænding, så de her 1,5 kilo nudelmasse heroppe, at de faktisk kan en gang imellem i hvert fald tænke nogle kloge tanker. Det kan vi så ikke umiddelbart se. Men ilt får du jo kun, hvis du har fotosyntetisk liv, og der er jo ikke så meget af det fotosyntetiske liv på jorden, kan man sige, som måske er intelligent sådan i teknologisk forstand. Nej, altså det er i hvert fald, det skal være meget sidst på aften, hvis man skal have en fornuftig samtale med en grøn alge. Det vil jeg sige, det er helt sikkert. Men altså, alt er selvfølgelig muligt. Jeg tror faktisk, at vores tid, den er gået. Okay. Så jeg ved ikke rigtigt, om, vi egentlig ikke bare skulle høre, om salen her har nogle spørgsmål eller hvad. Skal vi ikke gøre det? Det er jo ikke, fordi vi har talt for langsomt. Jeg kan slet ikke forstå, at tiden er gået. Nej, men tiden flyver afsted, når man morser. Ja. Er det okay? Må vi godt tage nogle spørgsmål fra... Det må vi meget gerne, så skyd løs, hvis I har nogen. Ja, hvornår finder vi liv i vores eget solsystem, tror jeg? Det var et godt spørgsmål. Så kan du vise den næste slide. Så kan jeg vise den næste slide. Nej, måske ikke næsten. Eller? Jo, den der vil jeg godt vise. Der er liv på Mars, ikke? Det ved vi alle sammen. Det her, det er jo en illustration fra klodernes kamp. Fordi der er en eller anden grund, som Marsboere, dem har vi altid betragtet som nogle onde sataner. Og med sådan nogen, der sender krigsmaskiner ned og sabber os alle sammen med laser. Men det sjove er i virkeligheden, at vi har jo sendt nogen den anden vej. Vi har sendt den der op. Den kan sabbe Marsboerne med en laser. Netop Curiosity-robotten, som du nævnte før. Og den er ikke udstyret med bioeksperimenter. Den er altså ikke udstyret med eksperimenter til at lede efter liv, men den kan for eksempel sniffe efter metan. Og det er jo en af de biomarkører, som vi blandt andet kigger efter, og vi har set, der er metangas på Mars. Vil du sige noget om metangas på Mars? Nej, det vil du ikke. Nå. Metangas på Mars, jamen, vi har observationer, der viser, at der er metan på Mars. Og det metan, vi kender her på jorden, altså naturgas, metan, det er noget, der fremkommer blandt andet dannes af bakterier. Og det metan, man kan se på Mars, jamen det kunne måske være biologisk. Det kunne også være geologisk, fordi hvis man tager noget smeltesten og hælder vand på, så kan man også få lavet metan. Og det kunne også bare være noget metan, som i tidernes morgen er blevet afleveret af kometer, som jo også formentlig har leveret vandet både til Mars og til jorden. Og det er en af de muligheder, vi har lidt for at sniffe til metan op på Mars. De undersøgelser, som Curiosity indtil nu har lavet, de viser altså ikke rigtig noget. Man har ikke rigtig kunne se noget metan, man har ikke rigtig kunne finde det, og det gør os selvfølgelig en lille bitte smule skeptiske. Men robotten her er ikke udstyret til at egentlig at lede efter liv, men ville kunne opdage, hvis den for eksempel
skrabede i et eller andet, og så noget, som i hvert fald var svært at forklare på anden måde end et fossil, for eksempel. Ikke? Nu er det der jo en tegning. Kan du ikke vise det næste, som er et rigtigt billede? Det er et rigtigt billede. Det er taget op fra Mars. Nå nej, det er det så ikke. Ikke helt. Fordi det viser nemlig Curiosity. Og der kan I se, den er jo faktisk terrængående, ikke? I forhold til Pathfinder, som var den første lille bil, vi havde. Ikke? Sojourner, som jo, ja. Undskyld. Som jo faktisk ikke er større end sådan en lille fjernstyret bil, som min søn går og leger med. Og så var der Spirit Opportunity, som var en stor succes. De har kørt rundt derop i små 6 år. Og de er sådan på størrelse med en flyttekasse. Og selvom de har kørt rundt derop i 6 år, så har vi jo i løbet af de 6 år fået nogenlunde lige så meget information, som en trænet geolog kunne have klaret på et par dage. Og det er så grunden til, at jeg er meget stor tilhænger af astronauter. Jeg vil gerne have Andreas, den danske astronaut, op på Mars. Jeg er ikke sikker på, Andreas måske vil op på Mars, men det vil være fedt at få nogle astronauter op på Mars, fordi så kan vi nå at udforske et meget større område, end de små robotter kan klare. Så, men der er jo fundet nogle spændende ting med Curiosity. Der er jo for eksempel fundet permafrost og is, og altså, så vand er vi jo slet ikke i tvivl om mere. Der har været flydende vand på Mars. Det er helt sikkert. Vi har fundet stenaflejringer, som er aflejret i flydende vand. Det vi ikke ved endnu, det er, hvor længe det flydende vand har været der. Og det er jo nok vigtigt med hensyn til det der med liv, da vi ikke ved, om livet måske bare er noget langsomt eller noget hurtigt. Ja, men altså spørgsmålet med liv, der er jo igen, altså, der er 2 grene i det her svar, fordi spørgsmålet er, finder vi ikke liv på Mars umiddelbart, fordi der ikke er noget liv, eller finder vi ikke liv på Mars, fordi vi ikke leder efter det de rigtige steder, eller på den rigtige måde. Ikke? Og en af de ting, som man kan sige, for at komme videre i at lede efter liv på Mars, fordi Mars er ikke et særligt gæstfrit sted i dag, altså overfladen af Mars, kan vi lige tage videre her, det er taget fra overfladen af Mars her, Curiosity, der har taget, den kiggede sig ned mellem benene og tog et billede, det skal man altid huske lige at tjekke efter en gang imellem, om alt er, som det skal være. Her er landingsstedet, det store Gale-krater, sådan ser det ud op. Mars er ikke et særligt fedt sted. Meget, meget tynd atmosfære, hovedsageligt består af CO2. Og ikke noget magnetfelt. Ikke noget magnetfelt. Solvind lige ned på overfladen. Fuldstændig. Så derfor, det der med at lede efter liv på overfladen, det er nok ikke særlig rentabelt. Vi skal ned under overfladen, hvor der i princippet godt kunne eksistere en eller anden form for biologisk aktivitet, som gemmer sig dernede. Så derfor så arbejder Europa faktisk på en mission, der hedder ExoMars, som består af både en mission, der først i 2016 skal kredse om planeten, og så i 2018 sender vi en robot derover med et bord, der faktisk kan bore ned i jorden, og så se, om den faktisk kan finde en eller anden form for biologi. Men trækket er altså stadigvæk og lande det rigtige sted. Fordi hvis nu du siger, jamen, der er måske liv på Mars, men hvor er det, når du kun har én mulighed for at lande din robot, og den kan altså ikke køre ret mange kilometer rundt på planeten, så er det jo død afgørende, at du havner det rigtige sted. Så det er derfor, det er vigtigt at gøre sit forarbejde med at prøve at identificere de mest interessante steder, hvor vurderingen af blandt andet lavdelte klipper, som var grund til, at man valgte det her krater, hvor man kan se, at der er sådan nogle lermineraler, som tyder på, at der har været forholdsvis neutralt vand osv. osv. At man netop vælger de her landingssteder med stor, stor omhu, fordi det er jo alt afgørende, når man ikke rigtig har muligheden for sådan et større område. Så jeg er fuldstændig enig, altså ikke bare Andreas, men lad os alle de der astronauter, der bare går rundt og klør sig ikke afsted med dem op, og så leder efter liv på Mars. Ikke? Men samtidig, hvis du lander på jorden, er det jo næsten ligegyldigt, hvor på jorden du vil grave et hul, så vil du finde levende organismer. Ikke? Men det er klart, at hvis du lander på en Arktis, så er sandsynligheden for at spide en pingvin måske alligevel lidt mindre, end hvis du lander i en eller anden jungle nede i Afrika. Ja, det må man sige. Måske ikke lige pingviner, men en eller anden form for livsform. Det var lidt overraskende eller interessant. I 1976, der landsætter USA rumsonderne Viking på Mars, Viking 1 og Viking 2. Og de var faktisk udstyret med et bioeksperiment. Og det her bioeksperiment, det gravede man tog nogle prøver op fra jorden med en skovl, puttede ind i det her eksperiment, og der var nogle af resultaterne, der var sådan lidt kontroversielle, men man mener faktisk, at det var ikke et tegn på biologisk aktivitet. Det er stadigvæk noget, der er lidt omdiskuteret. Men det, jeg gerne vil fortælle, det er, at i starten af nullerne, der tog man så en instrumentpakke, der svarede til den, der havde været på Viking, med en tur til Chile, ned i Atacama-ørkenen, som er rimelig knastørt, bortset fra en enkelt prærieulv ind imellem, han er så prærierev, og lavede den samme prøve, som man havde lavet på Mars. Og ud fra de observationer eller målinger, kunne man konkludere, at jorden var fuldstændig stendød og steril. Der var intet liv på planeten. Så det fortæller jo, ja, det kan fortælle flere ting. Det kan fortælle, at eksperimenterne var måske ikke designet godt nok. Man landede måske et uheldigt sted. Det kunne være en kombination af de to ting. Så nu er man så i hvert fald gået det skridt videre og nået til at erkende det, at hvis vi skal sende bioeksperimenter på Mars, skal vi i hvert fald sørge for, at de kan finde biologisk aktivitet på netop sådan nogle steder som for eksempel Antarktis eller i Atacama-ørkenen. Fordi hvis ikke de kan finde liv der, så kan vi jo lige så godt lade være med at sende dem til Mars i virkeligheden. Ikke?
Det var et meget, meget langt svar på et meget uskyldigt spørgsmål. Hvis vi nu lover det næste svar, ikke bliver lige så langt, så tør jeg måske stille nogle spørgsmål. Jeg har et spørgsmål angående, der er en englænder for, jeg vil tro, det er i 80'erne eller sådan noget. Jeg kan ikke huske hans navn. Han skrev en bog, der hedder A Brief History in Time. Ja. Det er Stephen Hawking. Stephen Hawking, ja. Og han snakker jo netop det med universets tilblivelse og så videre og så videre. Og der tænker jeg på, har jeg nogen kommentar til det? Fordi det er sådan lidt en parallel til det, som I har snakket om. Jamen, jeg ved ikke om Stephen Hawking, om hans måde at se verden på. Altså, hans udgangspunkt er jo også Big Bang-teorien og så videre. Det, som Stephen Hawking også har brugt meget tid på, det er virkeligheden og i virkeligheden se mere på sorte huller og den slags ting. Og man kan sige, det er jo, altså sorte huller, rent astrofysisk, så er sorte huller, jamen der er to slags af dem. Der er de, som ikke vejer særlig meget mere end solen, nogle få gange mere, op til 30 gange mere, som bliver dannet, når de store, tunge stjerner dør. Og så har vi meget, meget tunge, super tunge sorte huller, der ligger midt i galakserne, som måske vejer millioner eller op til en milliard gange mere end solen. Så selve fænomenet sort hul, det er hvad det er. Men det, som Stephen Hawking meget har diskuteret, det var blandt andet det her informationsproblem. Ved at man siger, at et sort hul opsluger alting. Og hvis det også opsluger information, så har vi et problem, for hvor bliver den her information i virkeligheden af? Og man nåede så frem til, ved sindrige overvejelser, at informationen faktisk ikke bliver opslugt af hullet. Det har han jo så selv også måtte indrømme. Men det ser ud som om, at informationen nærmest som et holografi bliver siddende på det, man kan kalde overfladen af et sort hul, som ikke er en fysisk overflade, men det, man kalder begivenhedshorisonten, altså grænsen ind til det sorte hul, hvorfra man netop med lysets hastighed kan rejse væk. Jeg ved ikke helt om hvad du er ude efter her i forhold til det, som vi har snakket om her. Det giver mig sådan en fantastisk billede af hovedet, sådan en bilforrude om sommeren, ikke, med alle insekterne, der ligger der splattet ud. Og så har man informationen om insekterne, men det er ikke altid, man kan genkende, hvad de var oprindeligt. Nej, præcis, og genbygge dem igen, ikke? Altså, så. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle være ude efter, men der er jo fantastisk mange nyheder. Der er jo også kommet den her nye film, amerikanske film selvfølgelig, med denne her rumsonde, eller hvad det er. Så der, Gravity hedder den, ikke? Og der er jo fantastisk mange, der sker, på trods af, at vi er i en krisetid osv. Jo, det kan man sige, altså. Altså rent satellitmæssigt, der må man jo sige, at vi har en fest, ikke? Oh, du har haft Planck, jeg har haft Herschel. Det har været rigtig, rigtig simpelthen godt. Ikke. Og selv Planck, den er også til din afdeling, i hvert fald noget af det. Ja, men det er jo det. Altså støvet er jo det vigtigste, det er for, det er over det hele. Altså det slipper man ikke af med. Ja, det støver. Så, ja, det gør det. Det gør det. Kan I kommentere på Dark Matter and Dark Energy? Det kan vi godt. Ja. Vil du, eller skal jeg? Du kan jo starte. Jeg kan jo starte. Så kan jeg jo afbryde dig. Det kan du sagtens. Det er jo sådan, at vi siger, at universet grundlæggende set er fladt. Og hvad vil sige, at vi bor i et fladt univers? Det vil sige, at det er et univers, der teknisk set burde udvide sig langsommere og langsommere og langsommere, uden nogensinde at stoppe, fordi det har en geometri, som vi siger, der er flad. Det vil sige, at hvis du har en meget, meget stor trekant i sådan et fladt univers, og måler vinkelsummen, så giver det 180 grader. Problemet med det er, at vi faktisk observerer, at universet ikke udvider sig langsommere og langsommere og langsommere, men det faktisk udvider sig hurtigere og hurtigere og hurtigere. Og det er så et problem, fordi for at bo i et fladt univers, så skal universet have det, vi kalder for en kritisk tæthed. Altså lige præcis den rigtige tæthed, for at man netop kan man sige, bremse universets udvidelse, der startede ved Big Bang, uden at den helt holder op. Men problemet er, hvis den her kritiske tæthed, og der skal vi huske på, at Einstein har lært os, at energi og masse, det er to sider af samme sag, altså E lige MC i anden, at problemet er, at hvis den her tæthed, den ikke alene består af positiv energi, altså for eksempel sådan noget, som vi er lavet af, men måske noget negativ energi, at så får man faktisk, selvom vi bor i et fladt univers til synlædende, et univers, der kan accelerere. Det er så det, man har valgt at sige, okay, for at kunne forklare observationerne, at vi bor i et fladt univers, det fortæller observationerne af eftergløden fra Big Bangers, at universet udvider sig, det har vi for observationer af fjerne eksploderende stjerner, fordi vi bruger dem til, kan man sige, måle afstanden på, kan se, at deres lys åbenbart har været længere tid på vej, end det burde være. At så siger vi, okay, så er det altså cirka 3/4 af universet, der udgøres af en form for negativ energi, som vi så har valgt at kalde den mørke energi, som har den effekt, at det virker som en omvendt tyngdekraft eller en frastødningskraft, som skubber universet fra hinanden. Den her mørke energi er jo interessant, vi ved ikke, hvad den er.
Men det vi kan konstatere, det var, at Einstein teknisk set forudsagde den, uden at vide det, da han i 1917 legede med sine ligninger for at beskrive hele universet, altså sin generelle relativitetsteori. Han så jo, da han løste sine ligninger, at universet ikke var stabilt og statisk, men afhængig af hvor meget stof det indeholdt, så ville det enten udvide sig eller trække sig sammen. Så han introducerede en ekstra faktor i ligningerne, som sidenhen er blevet døbt den kosmologiske konstant, som netop virkede som en form for omvendt tyngdekraft, så han kunne finjustere sit univers, så det kunne blive stabilt. Da han så hørte om Edwin Hubbles opdagelse af universets udvidelse, skulle han efter sigende have sagt, at det var hans livs største fejltagelse, at han havde introduceret den her faktor. Men når man nu er Albert Einstein og kvejer sig, så kommer der alligevel noget genialt ud af det, fordi det har vist sig, at den her kosmologiske konstant lige præcis beskriver egenskaberne for den mørke energi. Grunden til, at man kalder det den kosmologiske konstant, det er, at dens tæthed ikke forandrer sig, selvom universet udvider sig. I modsætning til alle de andre ting, lys, almindelig stof og også det mørke stof, som fortyndes efterhånden, som universet bliver strakt mere og mere. Men fordi den mørke energi har den her egenskab, så siger det næsten sig selv, at efterhånden som alting, alt andet, det almindelige stof, det der har tyngdekraft, bliver fortyndet, så vil den mørke energi få mere og mere kraft. Så derfor har universet tilsyneladende udvidet sig langsommere og langsommere, indtil for cirka 1 milliard år siden, hvor det så er begyndt at gå hurtigere. Så på den måde, så forklarer den mørke energi, hvorfor universet opfører sig sådan, men vi forklarer ikke, hvad den mørke energi er. Vi ved endnu ikke, hvad den mørke energi er. Og det mørke stof er virkelig en forudsætning for at få dannet den her, nu talte vi før om det her med at få dannet den struktur, vi ser i universet, og de her bitte små kvantemekaniske svingninger, der er tidligt i universets historie. Problemet er, at de er ikke stærke nok, selvom de bliver blæst op af det, vi kalder inflationsfasen i det tidlige univers. Så er de ikke stærke nok til at danne strukturen, med mindre at der i meget tidligt i universet findes mørkt stof, som ikke vekselvirker med lys, og dermed kan begynde at klumpe sig sammen. Meget tidligt i universets historie, det almindelige stof, det vi er lavet af, baryoner, altså atomer, kan først begynde at klumpe sig sammen efter 380.000 år, hvor atomerne bliver neutrale og lyset rejser væk. Men der har det mørke stof allerede klumpet sig sammen og har sådan set tyvstartet på at lave strukturer, og når så det almindelige stof bliver sat fri af den elektromagnetiske kraft, så kan det mørke stof trække det lysende stof til sig, og så kan vi få tingene til at hænge sammen. Vi ved så heller ikke, hvad det mørke stof er. Går ud fra, at det er en form for eksotisk partikel, som vi måske ikke om nogle få år med hjælp af eksperimenter nede i miner eller på rumstationen kan finde en god kandidat på. Så rundt regnet, så er det sådan, at omkring 96% af universet ved vi ikke, hvad er, men det er også fordi, vi skal ligesom også sørge for, at der er nogle job til os i fremtiden, ikke? Altså. Og man bruger det altså hedder usynlig stof og usynlig energi. Det kan man sige, ja. Ikke? Man får et forkert billede ind i hovedet. Man får noget med nogle tågede gardiner eller sådan et eller andet sorte gardiner. Lidt okkult, ikke? Ja. Tak. Apropos universets udvidelse, så har jeg fået den opfattelse, at universet udvikler sig hurtigere end lysets hastighed. Er det rigtigt opfattet, og i så fald, hvordan kan det lade sig gøre? Er det fordi, det er masseløst, eller? Nej, det er fordi, du ikke skal betragte universets udvidelse som en bevægelse. Fordi hvis du kigger på rødforskydningen, nu sagde Anja før netop det her med, at de her objekter, deres lys bliver rødforskudt, og det er virkelig fordi hele rumtiden, altså rummet bliver strakt. Der er en rødforskydning, der svarer, kan man sige, i virkeligheden, en rødforskydning 1 svarer til lysets hastighed. Så når vi så finder sådan et objekt, der ligger i rødforskydning 10, så skulle det så være 10 gange lysets hastighed. Men det er ikke det, der er tale om. Det er fordi, den udvidelse, vi ser, det er i virkeligheden en effekt af, at hele rummet bliver strakt. Det vil sige, de ting, du ser langt væk, som ser ud til at bevæge sig meget hurtigt væk, det er i virkeligheden en illusion, fordi at hele rummet bliver strakt. Det vil sige, hvis du nu satte dig herud, så vil du se os bevæge os væk med 10 gange lysets hastighed. Så rummets udvidelse er ikke en bevægelse. Det er ikke sådan, at galakserne fysisk flyver væk fra hinanden, men hele rummet bliver strakt i alle retninger, og derfor ser det ud som om, at ting, der er langt væk i virkeligheden, bevæger sig hurtigere end lyset, men det gør de altså ikke. Du kan lidt sammenligne med, hvis du nu tog et stykke, sådan et stykke gummi, som er elastisk, så kan du lægge to mønter på det, og så sige, det er galakser. Og så kan jeg flytte de her to mønter rundt på gummiet, det vil sige, det svarer til en bevægelse i rummet. For eksempel, at de to galakser, hvis de nu tiltrækker hinanden med deres tyngdekraft. Du kan også lade dem ligge stille og roligt på gummiet, så tage fat i gummiet, og så strække det. Så ser de ud, som om de bevæger sig væk fra hinanden, men de ligger jo sådan set stille i forhold til rummet. Ikke? Så det er den forskel, der er på udvidelsen og bevægelser, kan man sige. Og der er i virkeligheden begge dele, og det er derfor, det er vigtigt for os at kigge på galakser, der ligger langt væk, for at kunne se udvidelsen universets udvidelse. Fordi tæt på, der vil den bevægelse, som galaksen har i sig selv, den hastighed, de har på grund af det, den vil drukne signalet, kan man sige, fra universets udvidelse. For eksempel de allernærmeste store galakser, Andromeda-galaksen, de er på vej hen imod os,
Der er vist sket sammenstød mellem Mælkevejen og Andromeda-galaksen om cirka 3 milliarder år, skriver de i kalenderen. Det bliver spektakulært. Så der er altså de her lokale bevægelser, der dominerer det. Men når vi kommer længere ud, så ser vi den her rene Hubble-flow, som man kalder universets udvidelse. Ja, nu nævnte du igen de 380.000 år fra starten. Det rejser faktisk nogle spørgsmål. Er tiden ens? Kan man måle i den tid, vi har nu, fra starten af universet? Og hvad starter det fra? Jeg forstår ikke helt, er det i virkeligheden det samme univers i starten, som det er nu? Det betyder jo faktisk, at det eksisterer uendeligt. Altså, for lige at tage den sidste først, så kan man sige, ja, det er det samme univers, som blev født i Big Bang. Men Big Bang-teorien fortæller os ikke noget om, hvad der skete i selve Big Bang-øjeblikket, og heller ikke, hvad der eventuelt skete før Big Bang-øjeblikket. Og det er jo ikke af vrangvillighed, eller fordi teorien den ikke vil. Det er fordi, den ikke kan, fordi den ikke kan beskrive alle fire naturkræfter samlet. Det er én ting. Med hensyn til tiden, jamen så er det jo sådan, at universets udvidelse, som er gået om siden Big Bang, den påvirker tilsyneladende ikke ting på atomar skala. Fordi siden den her stråling blev sendt afsted, 380.000 år efter Big Bang, den blev udsendt ved en rødforskydning på omkring 1.000. Og det betyder faktisk i virkeligheden, at universet er blevet strakt 1.000 gange i alle retninger, siden den her stråling blev sendt afsted. Og hvis nu også det galt på atomar skala, så vil vi ikke være her, fordi så vil atomkerner blive splittet ad, og på den måde, så vil der slet ikke være, hvis atomerne var blevet pludselig 1.000 gange større, end de er i virkeligheden. Så her dominerer de andre kræfter i virkeligheden. Og det, jeg vil frem til, det er, at den måde, vi definerer et sekund på, det er ved at se på antallet af svingninger for cesiumatomet ved overgangen mellem grundtilstandens to hyperfinstrukturniveauer. Og der kan man sige, at det har nok ikke ændret sig, så vidt vi kan se. Fordi når vi kigger ud i universet, det var det, jeg sagde, da jeg viste den her figur med det synlige univers, så vidt vi kan se, og det kan vi jo kun se ved at kigge på det lys, vi får ned og fortolke det, så adlyder det, vi ser derude, stadigvæk fysikkens love, det vil sige, at tidens takt har været den samme helt tilbage til Big Bang. Vi ved så bare ikke, hvad det var, der startede det i sin tid, da Big Bang fandt sted. Det er stadigvæk noget, som kan man sige, det er et af de her to helt fundamentale spørgsmål, som vi gerne vil have svar på. Men kunne man ikke bare sige, at tid er noget, vi leger? Fordi jo, det er jo også, der definerer, at når cesiumatomet har stået og hoppet i et eller andet 10/6 gange, eller sådan ja. Noget, så er der gået et sekund. Ikke? Jo. Så det er jo noget, vi har fundet på, eller hvad man skal sige, at det kalder vi tid. Ja, tidsbegrebet er noget underligt noget, ikke? Og det er jo at sige, nogen mener jo netop, at det er meget knyttet i virkeligheden, der er også Einstein, han har koblet tid og rum sammen i rumtidskontinuet, at tid og rum og virkeligheden, altså det med at forstå tyngdekraftens inderste væsen, måske også gør, at vi får en bedre forståelse af, hvad tid egentlig er, og ikke bare noget, et T, der står i en eller anden ligning, som det jo i virkeligheden er nu, ikke, kan man sige. Altså det her med, at universet har udvidet sig, det var det her gitter, som også var over det hele før. Er det så ikke blevet, altså det må vel være blevet større, så? Jo, men det er jo det der med at gøre en uendelig ting større, det er jo lidt svært, ikke? Altså, man kan jo også gå mod uendelig, eller? Ja, ja. Jamen, problemet er virkelig, tror jeg, for os, det er jo det der med at forstå, eller forholde os til uendeligt. Altså, fordi hvis universet vitterligt, altså, vi ved jo ikke, om universet er uendeligt. Det ser ud som om, at det lige nu er den bedste forklaring. Husk på, naturvidenskab, det handler ikke om beviser, det handler ikke om sandheden, det handler om at finde den bedst mulige, eller skal man sige, mindst dårlige forklaring. Og lige nu ser det ud som om, at det er altså fornuftigt at sige, at universet det er uendeligt. Det kommer faktisk ud af, at universets geometri er flad. Så på den måde, så må vi sige, ja, men det er det, som verden fortæller os med den viden, vi har. Og det, at vi mennesker så ikke kan forholde os til uendeligheder, det kan naturen jo sådan set være ligeglad med. Altså der har evolutionen jo sørget for, at vi mennesker, vi kan forholde os til ting, der har cirka samme størrelse som os selv, og som foregår på tidsintervaller på minutter og sekunder, alt andet end abstraktion. Og det har evolutionen jo selvfølgelig gjort, fordi ellers så på et eller andet tidspunkt havde der stået en eller anden stenaldermand der og gloet op og tænkt over uendeligheder, og så var han blevet spist af en sabeltiger, eller misset chancen for at finde en eller anden, han kunne føre arten videre ved, og så havde vi ikke været her i dag. Så det er måske meget godt, at man lige en periode fokuseret på nogle andre ting. Og så har vi i dag taget teten op og bruger så et abstrakt sprog, matematikken, for at forsøge at udtrykke det, som vores små fede hjerner ikke kan forholde sig til. Og fordi der er ingen, der kan forholde sig til uendeligheder. Vi kan lidt bedre forholde os til evigheder. Vi har alle sammen oplevet noget, der varede evigt, for eksempel et foredrag. Og også fordi, at begrebet evighed indgår på sproget på en anden måde. Og derfor, men uendeligheder, det er der ikke nogen af os, der kan forstå. Vi tænker altid, der må der være en kant, der må der være noget på den anden side. Det kan da ikke bare blive ved og ved og ved og ved og ved, ligesom det her foredrag. Det, jeg fik ud af dit svar, det er, at man har ikke uendelig lang tid til at finde en partner til at få nogle afkom, men det kan godt være evigheder. Ja, præcis. Nu vi har chancen, tre spørgsmål.
Oh, ja. Big Rip, kan vi nå at komme hjem i aften, inden helvede bryder løs? Mm. To, Higgs boson-partiklen. Hvor blev boson egentlig af? Jeg synes kun, man snakker om Higgs. Og hvorfor er det lige, vi er så glade for, at vi fandt den der Higgs-partikel? Jeg er jo ked af, at vi fandt Higgs. Fordi jeg synes, det havde været meget, meget sjovere, hvis Higgs ikke var der. Fordi så var standardmodellen forkert, og så kunne vi jo begynde forfra, ikke? Så kunne vi have en fest. Altså, vi er jo glade for Higgsen, partikelfysikken er glade for Higgsen, fordi Higgspartiklen er den partikel, som, eller det felt, som i virkeligheden giver masse til alle andre partikler, for de kobler til Higgsfeltet. Og bosoner, jamen altså, Higgsen er en boson. Det er en bestemt type partikler, det er dem, der i virkeligheden opfører sig på en bestemt måde. Så Higgsen er en boson, og der findes også andre bosoner i standardmodellen. Så de er der sandelig i bedste velgående. Og Big Rip, jamen det er jo virkelig den her tanke med, at den her mørke energi, som vi har, hvis nu den på et eller andet tidspunkt løber fuldstændig løbsk, så vil vi netop få en situation, som vi ikke har nu, hvor tingene også på atomar skala og på kerneskala begynder at blive udvidet så meget, at det hele bliver flået fra hinanden, hvilket jo på en eller anden måde ikke rigtig kan være særlig behageligt, og at universet så på den måde bliver flået fra hinanden. Men altså, det vil jo så kræve, at den mørke energi pludselig begynder at tiltage styrke, og det er jo netop det ser ud som om den ikke gør. Altså, den bevarer sin densitet efterhånden, som universet udvider sig, og ja, så vil det øge accelerationen, men man får altså ikke det her big rip. Men på et tidspunkt, så når accelerationen jo lysets hastighed, og hvad så? Ja, præcis. Så begynder det synlige univers at skrumpe igen. Så nu, hvor vi kan se mere og mere universer på den tidspunkt, så vil det synlige univers skrumpe samtidig med, at det fysiske univers bliver ved med at blive større og større og større. Det er godt nok svært at forstå. Skal vi ikke snart have nogle sandwich, for ellers så dør vi da fuldstændig, altså. Og Michael for meget interessant og meget underholdende foredrag, eller performance, vil jeg hellere kalde det. Det andet lyder lidt mere kedeligt, og så skulle vi have lavet arrangementet over i et auditorium, så det mere var som en forelæsning. Men Anja og Michael bliver her, men så I kan nå at stille nogle spørgsmål. Der er sandwich nede bag den sidste stolerække, så velkommen.